Ja. Nu ved jeg, hvad er der, eller hvad? Ja, jeg skulle bare lige hurtigt tjekke noget. Hvor meget... Nu kan du ikke på kraftedeme ikke på Facebook, når vi skal til at rate, du gør, ikke? Nej, det er ikke. Det er jeg skulle bare se, med. Fordi at hvis det er, at jeg skulle, hvis det er, der sker et eller andet, så tænker jeg bare, så vil jeg starte min recording også, så kan jeg eventuelt sende den til dig. Do that, man. Do that. Vi skal over rate en meget salt en, som I kan se i chatten. Så det, han er ikke helt glad for, at vi har, jeg har offline rated ham, men det er ligesom en gruppe på 5, ikke? Og jeg var alene, så jeg har ikke haft lyst til at online dem. Det ville være det dummeste i verden. Vi lød først. Så, så nu går vi over for at rate ham online, fordi han piver så meget. Og det synes jeg, skal være med til. Alt talt. Alle sammen. Jeg skal bare lide af min egen base, det er ikke så skide nemt. Ja, det er lidt pinligt der. Yes, godt. Nu filmer jeg så ikke lige, hvor vores base ligger, fordi jeg er ikke idiot, så vi vender lige tilbage, når vi kommer derovre af. Så er det choppertid. Så er det kraftede med choppertid, dem. Jeg ved ikke, om jeg har mates nok til det, men altså, who cares. Han er ramt. Kommer snart missiler. Det gør det der, gør det ikke? Nej. Den flyver også lige om lidt, så kommer de. Hvorfor er jeg stadig silencer på? Jeg er retideret måske. Nu kommer der missiler. Fanden har den ikke skudt missiler på os endnu? Det er det, jeg siger, den når slet ikke at gøre det. Vi er too fast. Den kommer nu. Ej! Der røg taget, Marker. Hvad fanden er det for en bøssebas, du har lavet? Så. Den nede. Easy. Let's go, boy. Skulle du så nok regne med, at vi får noget action her hen omkring? Fedt, mand. Jeg kigger lige så lidt rundt og ser, hvis der var nogen, der bare går ud. Det var her er der skud her. Fedt, mand. Spag. Jeg fik optaget det der også. Nice. Det var fandme en easy heli, det var. Ja. Nu ved alle så også bare, hvor vi har base. Fuck, det var også sygt i hovedet. Det tog vi, der var ikke oppe i mere end 3 minutter. Der må godt lige lægge 2 M249 så faktisk. Der ligger en kiste indenunder. Ja, der ligger en kiste indenunder her, det er derfor. Ja, okay. Der er en til. Ui! Mamma! Oh my god. Du skal endelig ikke lade ham filme, vel? Nej, nej, det er ham, der filmer. Han skal ikke have lov til at kigge i dem, vel? Nej, nej, det skal bare suge. Ja, ja. Du kommer lige til at putte alt det der ind i en eller anden kiste der sted, så jeg kan se det, så folk kan se, hvad fanden der har været i, mand. Din kok, mand. Kom så, kom så. Lad mig nu kigge i den, mand. Kom så. Rockets, mand. My fucking face. Fucking trash. Trash. Back to base. Yes. En usynlig koksakker. Det her, det er pisset, vi skal ind i. Det er det mest salte menneske i verdens base, så han er selvfølgelig lukket ud. Så bliver vi nødt til at offline rate ham igen. Det er lidt ærgerligt, vi havde glædet os til at online rate ham. Den var så meget sur, at jeg havde offline rate ham her den anden dag. How do we penetrate? Den der shop, det er den, tror jeg ikke, der er nogen grund til at gå ind i. Hvordan vil vi komme ind her? Vil vi bruge stiger og komme over? Den tog vi ikke nogen af. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Vi kan ikke bruge dem på at komme ind over den der. Vi kan ikke sætte gaten mere. Nej, men det var sgu mere, at vi bare skulle stiger på væggen her og kravle ind over. Nej, det gider ikke. Så lad os, skal vi blow den hver sådan en her i liv? Så jeg skal bruge 2 til 4. Skal vi gøre det så? Eller 4 rockets. Skal vi bruge, eller 10 sergeants, eller hvad? Jeg ved sgu ikke, hvor mange sergeants. Det er snart mere end 10 sergeants. Skal vi springe den, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Men jeg ved ikke, om jeg skal gøre med explosive ammo, eller hvad skal jeg? Hvor meget liv har den? Den har 500, hvor meget skader? 1. Vi giver den 1 til at starte med. Sådan der, værsgo. Ja. Så skal ikke tænke. Julemand! Fuck. Julemand! Hvad er det? Så er den nede på 250, det vil sige, vi giver den en til, det passer sgu nok meget godt, sådan der. Jeg kommer lige glide ned i gave. Der står en, den er skrevet. Slipper jeg for at gå derop. Hvad er det der? Hvad fanden er det her? Det er en... Ej, det er en snemaskine. Snow machine, ja, fuck hvor nice. Når vi har TC, man. Hvis vi får TC på, så kan vi stjæle den. Den skal stjæles, det er helt 100. Okay, altså jeg rated den i går, og der var jeg nede på niveau 2 lag, der hvor du står nu. Inden bag hvorfor det lag der, ikke?
Ja. Og der var der deres crafting rum, og så var der en armeret dør, der gik ned under, så jeg tror, vi skal gå igennem honeycomben på underetagen. Simpelthen bor for eksempel ind her, hvis vi bor igennem det hjørne her med explosive ammo, så ryger der været fire væg på en gang. Yes. Kraftet med dyk pæste. Skal der have en raket også, eller hvad? Ja, jeg fyrer en raket. Du får kraftet med raket til dig, mand. Ja. Ja, mand. Hvor meget liv har dem inde bagved? 25. Men skyder du op? Du skal skyde ned. Har du skyder i hakke der? Ah. Den får jeg til. Den okay, jeg giver den en raket i midten der også. Yes. Nu er der ikke flere raketter tilbage. Ja, den her ryger herover, ryger lige om lidt. 91, 80. Var der alene, der triggerede noget, eller var det dig? Jeg trigger ikke noget. Nå, det er fordi den lyd, man bruger, når man åbner den, den lyder nok som pressure plate, man. Ej, men for heldig at åbne dørene. What? Der er trash i der er trash i de her. Trash, der ligger 1500 steel og 30.000 sten. Ja, kom ovenpå en gang. Har de ikke, de har ikke lukket det her? Nej. Det var her, jeg brød ind i går. Jeg var her, og så var der garagedøren der, så gad jeg ikke gå længere. Nej, han har fandme. Han har kraftet bare fyldt det hele op igen. Han har slet ikke tænkt på noget om der. Fanden. Fuck nogle billeder, mand. Hvor? Nå ja, ja. Hold kæft. Det der, det er flot billede. Er der noget i sokken? Der ligger noget lort i. Men det var da meget lækkert. Så er vi inde til looten. Hvad fanden er der inde bag den her dør, så? Det er til hoveddøren. Er det? Men hvad er der inde bag den dør her, så? Det ved jeg ikke. Den her dør er kun 100 liv. Eller væggen her. Nej, væggen der. Men det er nok billigt at gå igennem døren, er det ikke? Nej. Hvor meget liv har den? 46. Jo, det var nok billigere. I don't know. Nej, det er ikke. Same. Oh. Der ligger en AK ind og en LR. Hold kæft, det er din LR. Er det min LR? Må jeg se? Ja. Hvor? Kig i den øverste kiste. Åh, det er mit skin, der er på den, mand. Det lille svin. Så fik jeg endelig min LR igen. Jeg kunne ikke finde den, da jeg var ovenpå og brød ind i går, mand. Der var den, der kraftede mig. Og lige noget metal dernede. Auditor, det kan vi godt bruge. Og der lå lige 1000 metal også. Sweet. Ja, så fandme også den der AK med hjem. Det går ikke. Ja, men du har et holo til den, der ligger et holo og lyddæmper i en af kisterne. Jeg går lige ud og looter deres TC. For helvede, CSGO. Er der ikke CSGO? Kom, Listboy, altså, du må da være med at være så salt. Det er ikke sundt for dig. Hvad er det der TC? Det var fyldt med lort også. Ja. Giv mig det til. Giv det til far. Ej, der er alt for meget. Der er alt for meget high-quad. Hvor meget high-quad er der? 1500, men det fylder jo 15 slots, fordi det ikke stacker inventory. Ja, det er rigtigt. Jeg skal også lige fjerne alt det her ubrugelige mad, jeg render rundt med her. Min hammer behøver jeg heller ikke mere, den har vi sådan som brugt. Bare mængden af lort, vi har. vi er lige vendt tilbage med et par læs. Og fra Mr. Communist. Jeg kan komme ud. Det er det shotgun turret, der fucker mig op herovre. Fuck, det er nede og sat, mand. Til side, boy. Vi har lige flere face masks, så jeg kan have min inventory. Kan vi ikke lige sætte en tom kiste? Ej, der ligger også en face mask her. Fuck. Lægger vi lige dem der ikke er så skadet, dem lægger vi der. Godt, det er hvad vi har indtil videre i den kiste. Shotgun, så... vi har endnu en kill der. Vi har også nogle sko. Prøv at se, hvad vi smider ud. Jeg kan bare Thompsons nok til Riot, altså. Holy shit. Det der, det er vores pisseloot, der ligger derude. Og det er bare faceplates og alt muligt shit. Herover har vi endnu mere dump lort liggende. Jeg ved ikke engang, hvad der ligger her. Der ligger bare crap. Der ligger attachments of rockets og alt muligt. Hey, der er også derovre, der er også faceplate. Der er min yndlings faceplate. Jeg ved ikke engang, hvem fanden jeg har stjålet den fra. Hvad fanden? Nej. Hey, det var julegaver. Jeg vidste, du ville lægge dem et eller andet sted herude. Ej, for lad os se. Du kan sgu da ikke smide road sign gear ud, din abekat, mand. Jo, vi har så meget gear. Hvad mener du? Fanden. Der er også en motorsav. Hvad har du gang i? Den er ikke engang til skade overhovedet, og du har smidt den ud. Hvad laver du? To motorsav, der ikke? Auto turret, er du sindssygt shirt?
The fuck you doing, fam? Vi har så meget lort. De skal ikke bare ud på jorden. Hallo? Om de skal. Det er ikke sådan, man showcaser loot. Vi bare smide det på gulvet, og så kan alle stå og kigge på det. Altså, hvad fanden er pointen i det? Vi skal jo bare af med det. Jeg brækker mig snart over alt det loot her. Jamen, prøv at sortere det i stedet for bare instant at dumpe alting. Det er så godt. Det er en god indstilling at have til livet, det der, Kvind. Det ved du også godt. Ja, jeg skal, men det er altså, sådan. Nu er jeg nødt til at gå ned og recycle, for ikke at... Altså, så lad mig recycle de våben der, i stedet for at smide dem på jorden. Vi skal... Vi har en hel component-kiste, der snart er alt for fyldt, til vi kan have mere i den. Ja, men det skal bare recycles, og så recycle det ned til det helt minimale, altså til hvad det minimum kan blive. Sådan nogle roadsign-gear, det giver røv godt, hvis man recycler dem, man. Holy shit, man. Marker, lad være med at dumpe ting, okay? Så lad mig recycle det, i det mindste. Okay, okay. Det er sgu da hjernedødt, det her, mand. Der er kraftet meget lort, mand. Vi skal kun bruge det til at lade C4, vi bruger ikke C4, medmindre vi finder det. Nej, jeg synes ikke, vi skal, recycle tech trash. Hvad mener vi får sindssygt meget scrapper med high-call ud af det? Den mængde, vi har hernede allerede, der skal recycles, ikke? Det kommer til at svømme shit. Jeg har allerede 50 scrap, 600 iron og 10 high-call nu. Og jeg har kun lige tændt den. Vent nu lidt. Ikke tag vores... Jeg får helt ondt i sjælen, at jeg sidder og... Du kan tage halvdelen. Du skal fandme ikke tage det hele. Jamen, jeg tager halvdelen. Hvad fanden bruger du til, at jeg sidder der våben? Bare lad være med at dræbe det, mand. Lad være med at tage vores tech trash. Jeg ved, at vi bruger det på et eller andet. Ja, C4. Nej, der er også andet, vi bruger det på. Jeg ved godt, at tech trash giver godt, men jeg lige ved også bare, på et eller andet tidspunkt, så står vi og mangler lige nuagtigt tech trash til at lave et eller andet åndssvagt, vi har behov for. Nå ja, for helvede, sights, hvis du skal lave holo. Nå ja, med holo. Der kom sgu lige en nægge ned. Er der en over ved dig? Ja, der kom sgu lige en nægge ned. Det var stokke. Raptum. Ja. Jeg svurder lige hurtigt ud og ryger, og så kommer jeg igen. Mhm. Hvad så, Marker? Hvad så er det? Hvad? Kan du hjælpe mig med noget? Med hvad? Der er en NPC herovre, som har en pistol, som har dræbt mig en enkelt gang. Og den er tæt på nogle af mine ting. Skal du ikke have nogen numre, vel? Nej, jeg har ingenting. Så jeg har ikke tænkt mig at følge efter dig til universets ende. Bøse! Jeg har 1408 scrap på mig lige nu. Har min mor kraftedende også. Og næsten 200 high-core. Hvad for noget? My man. Hvad fanden hedder det? Pump action gear? Nej, hvad giver de? High-core. Gør de det? Ja. Recycle lort. Jeg er i gang. It takes time. It takes time to make art. Jeg recycler også rifle bodies. Ja. Vi havde jo kraftet mig over 50 af dem. Jeg har også 50 guns, så... Jeg kan 50 AK's liggende, mand. Ja. På en vanilla server, hvad skal der ske? Ja, det er rimelig sindssyg loot, det der. Det er det sgu. Det eneste, der ikke er vanilla på det her, det er stacking i toolkopper og masser og sådan noget. Ja, men det er til gengæld rigtig lækkert, fordi så kan ens base holde lidt længere, og man kan have lidt mere på i sin kiste og sådan noget, som ikke behøver have. Hvis der ikke var stacking på, og vi skulle gøre sådan noget, som vi gør nu, ikke hold kæft, mand. Vil du ikke have plads vi til noget? Vi har stadig haft plads i vores TC. Åh, hvor er det lækkert at se, at vi har fået sorteret alt det her. Ej, der er stadig en brækkist herude. Seriøst? Ja. Der ligger noget SAR, noget Armored Gate, og hvad fanden er det her? Det er en splitter. Og noget mere tøj og nogle flere kilts. Nej, jeg har også noget mere tøj på mig. Det herude. Åh, oh, der var en kill til der. Det er bare så, vi kan få det lagt i hjørten mod. Hvis jeg sidder og tror, vi har, du ved, flækket 3.000 mennesker for at få det her, så har vi ikke. Vi har faktisk stjålet det for en base, der ved Decay. Eller 2-1. Først et compound med en, der hed... Hvordan hed det? Kisby eller sådan noget? Ja, eller en Sirix eller sådan noget. Sirix. Nå ja, Sirix, ja, de har lavet det største fort i verden, og de var 5 mand og farmer, og de har bare lavet det sådan, så der kun var én væg ind til main loot, så vi ved... Det var sindssygt nemt at finde ud af. Man skal bare finde ud af, hvor det løber ind henne. Det er da altid den korteste vej til at loot, det er der, hvor det løber af.
Så den flækkede, vi fik en helvedes masse lort der, så løb vi over til en, der hedder Brormand, der havde sådan en kæmpe compound. Og så raided vi det. Det var svært, fordi det var eddermame forvirrende. Så brugte vi stort set alle de materialer, vi havde. Men der kom vi så også ind til Jackpot. Ind i deres shit, ikke? Og så har vi bare løbet lidt rundt og lavet nogle små raids og sådan noget. Nu prøver så meget solgt, for vi har... Vi har ikke selv som sådan farmet særlig meget af det. Og jeg har farmet en del, vil de sige. Jeg har farmet en del af det, men fuck, vi har meget solgt for, mand. Holy shit. Vi er lige så meget kul nærmest. Ej, vi har også haft gang i en del furnaces. Så vi har sådan set bare været rundt og nagt de kædebaser. Det har været super nice. Vi startede med at finde en de kædebaser, som vi lootede, så fandt vi en anden en, som vi så flyttede ind i. Ja, fandt. Og så har vi bare... Så boede vi der et stykke tid, så raided vi de baser omkring os, og så ja, bevægede vi os videre derfra. Det sted, vi har boet længst tid, det er faktisk her. Ja, den her base, ja. Det er lige indtil vores base blev compromised. Det er så lige indtil i morgen. Der er det, der er det slut. Så bliver der bare transfer, det kan jeg godt lukke for. Så må vi så... Så ender det med, det er os, der bor i caves, mand. Ja, så kan du godt være nødt til at bo i en cave. Det kunne godt være et fristende ting. Bare har... misen, mand. Det er misens skyld, mand. Jeg bor i sådan en cave sammen med kraftet med alle vores ærkefjender. Så jeg har forsøgt at raid både Yoda og kraftet med dem alle sammen, men jeg kommer aldrig helt ind i baserne, fordi jeg er alene. Jeg gør det altid pisse sent om natten og sådan noget. Det er noget skrald. Prøv at se. Det er sgu det lovet. Vi er seriøst. Altså, jeg har aldrig haft så meget survival før. Jeg tror, vi har joinet på nøjagtigt det rigtige tidspunkt. Bare ind, og så tager jeg de der decaying mega baser der. Okay. Bare get rich of that. Gyldent øjeblik, mand. Og så har vi lige taget en helikopter for første gang også. Ja. 640 explosive bullets, mand. Vi har lige brugt en del på at rate om det her communist boy der. Vi kan altid lave mere. Vi kan bruge 640 high quality side per dag. Det er også lækkert. 640 per dag? Ja. Men det. Jeg ved ikke, hvad der bliver opgraderet til high quality. Jeg tror, det er dig, der går og opgraderer alting til high quality, synes det er... Jeg opgraderer til metal. Er du fuld af løg? Nej. Kun lidt. Det er en helt frisk ære, den der, den vil jeg sgu gerne have. Eller den tager jeg sgu lige. Jeg er også en, der er helt frisk her, hvis der. Det der kan slitte våben. Vi skal faktisk til at repair nogle af vores LR og sådan noget. Ja. Det skal vi sgu nok egentlig. Ej, var vi også meget crap her, mand. Ja. Men det er da ved at hjælpe på det nu, altså. Ja, vores kister, vi går på, er ved at blive godt tomme. Det er rart at se. Det er lækkert. Det er meget lækkert. Nu skal I selvfølgelig være velkommen til at join serveren på Robin Samsø serveren. Der har vi siddet før, men det sidste gang, jeg lavede video med, at vi var herinde, der joinede, der er kraftet med 120 mennesker. Det var super sødt af alle sammen, vi gerne ville med ind, men for helvede, mand. Det blev et mareridt at være YouTuber herinde, fordi alle skulle selvfølgelig finde min base og rate os hele tiden. Så vi blev bare kamp-rated og rated og rated, og det var bare så, ej, det gider jeg ikke mere nu. Og så bailede vi, og så nu er vi kommet tilbage en uge senere, og nu er folk ligesom, ja, nu er det sådan gået lidt væk igen, ikke? Nu er der været 25 aktive spillere i gang, ikke? Det er meget hyggeligt at sidde og chill, men I er velkommen til at komme herind, men lad nu være for helvede med at gå efter os kun. Jeg ved godt, vi har meget lort, så vi lige har siddet og set, ikke? Men altså, den er sgu også dyr at komme ind i den her klods, kan jeg godt fortælle jer. I hvert fald 47 SC4 i hvert fald. Ja, held og lykke med at skaffe det, mand. Skål, dig.